Det her er taxaquizzen. Hopper du ind i min vogn, er det dig, der kan tjene nogle skillinger. Så længe du svarer rigtigt, tjener du penge. Men tredje gang, du svarer forkert, så er det tilbage på gaden, og det er uanset, hvor vi er. Velkommen på bagsædet. Rigtigt. Ja, jeg står alvor på. Jeg er rigtig god. Juhu! Nej, min far. Hej med jer. Hej. Kom indenfor. Hvor skal vi hen? Frederiksborg. Frederiksborg. Frederiksborg vej. Nej. Jeg gider ikke hele vejen til Frederiksborg. Frederiksborg vej 192. Det er modtaget. Nå, drenge, I har sat jer ind i taxaquizzen. Nej, okay. Det er super fedt. I kan vinde en masse penge frem til jeres destination. Okay. Jeg har nogle spørgsmål, og hvis I svarer rigtigt, så vinder I penge. Svarer I forkert 3 gange, så ryger I på gaden. Uanset hvor vi er. Okay. Er I friske? Ja! Fedt, mand. Så kører vi. Hvad hedder I? Jeg hedder Karsten. Du hedder Karsten, og du hedder? Danny Hevassen. Det skal jeg simpelthen have igen. Danny Hevassen. Danny Hevassen. Danny Hevassen. Det er sådan, at vi starter med et par sådan forholdsvis nemme spørgsmål til en 50'er per styk. I hvilken dansk by har Lego hovedsæde? Billund. Det er Billund, ikke også? Det er da Billund. Det er Billund. Det er Billund. Det er Billund. Åh, De har også landet jer derhen. ja. Vi tager en til hurtigt Ja. for at få nogle penge i banken. Gravhunden, den inddeler man i 3 forskellige hårtyper. Korthåret, og så er der den langhåret. Og ruhåret, tror jeg. Jamen, det er da rigtigt! Ja! Nej, hvor er det dejligt! Jeg har ikke hund. Det er jeg heller ikke. I hvilken amerikansk stat finder vi nationalparken Everglades? Der gik et gys igennem taxavognen. Der er rigtig mange krokodiller. Ej, den har jeg altså blank på. Åh, Når vi kommer frem her i quizzen, så kan I få hjælp på 2 måder. I kan enten ringe til en af jeres venner, eller I kan rulle vinduet ned og spørge en forbipasserende, om de eventuelt okay. kunne hjælpe jer. Men I må også gerne svare forkert 2 gange. 3. gang ryger I bare ud. Everglades krokodiller. Jeg er blank. Kom med et bud. Texas. Der har sagt Texas. Ja, det er forkert. Det er Florida. Nej, det tænker jeg på. Nej, det er løgn. Nej. Har været Intuition. der. Det hedder du... Jeg har glemt dit navn igen. Kardashian. Nej. Danny Hevassen. Danny Hevassen. Danny Hay. Det er bedre, hvis man siger det sådan. Nu sker der det, at vi hopper op til nogle spørgsmål, som giver lidt mere. Okay. Hvilket spil har gjort Gus Hansen verdensberømt? Poker. Det er poker. Men det er rigtigt. Ja. Lad os bare komme videre. Flere penge. Ja. Er Rumænien en del af EU? Tyrkiet er på vej ind. Rumænien. Kan man tage ned uden pas? Det er jo meget nemt at lige spørge ud af vinduet. Prøv svare hende, der går derhen, der går. Stop, Svar ham, stop. Hey. Vi har lige et spørgsmål, du kan hjælpe os med. Vi er med i en quiz. Er Rumænien en del af EU? Rumænien? Ja. Nej, det tror jeg ikke. Tak skal du have. Vi tror det ikke. Vi tror på manden med æblet. Ja. Manden med æblet, han er ikke for kvik. Nå. Ups. Okay. Det var ærgerligt. Men næste gang I svarer forkert, Ja. Så ryger vi ud. Nu er spørgsmålet oppe i en sjov kaliber af 500 kroner. Hvad reklamerede Tina Kjær for i 1993? Cola. Hun sad og Det var e-mailede der. Hun sad ved computeren, og så skriver han, jeg har 2 et eller andet cola under, og så svarede hun tilbage, jeg har... Nej, han skrev så til hende, jeg har en på halvanden meter nede under bordet til dig. Men det, Og det var en cola, der blev hævet op der. Vi måtte ikke drikke cola for fritidshjem, det gider jeg ikke. Den var lidt fræk. Ja, den var nemlig fræk, Den var den sgu der. fræk. Og det var cola, der blev fræk. reklameret for. Hvilken cola? Var det Jolly? Det var Jolly. Den er købt flot. Godt. 500 kroner. Skide godt, mand. Ej, men helt ærligt. Vi tager en til. Skal bare... Hvilken slags kød står B'et for i en BLT eller BLT sandwich? Jeg vil næsten tro beef, men altså... Eller bacon. Jeg spiser mest indisk mad. Bacon, salat, tomat.
Jamen, skal vi sige bacon? Jamen, så siger vi bacon. Det var godt. Godt! Det er med ondt, det her. Hold kæft. Det er godt, mand. Og der er dejligt meget trafik, så vi kan nå nogle flere spørgsmål. Ja. Det er jo herligt. Se, nu kigger over i taxaen derovre. Tænk på, hvor kedeligt der er inde i deres taxa. Ja. Der kommer et spørgsmål her. Er klematis en kønssygdom eller en klatreplante? Klematis. Ja. Jamen, klematis, det er altså en plante. Ikke at forveksle med Clemens. Så klematis, det er en plante. Ja, men det er jo rigtigt. Den vidste jeg. Det vidste jeg fra dig, mor. Tak. Hvad plejer I normalt at være gode til i sådan en gang Trivial Pursuit eller andre quizzer? Nordisk mytologi. Nordisk mytologi. Ja. Prøv at stille mig et spørgsmål om nordisk mytologi. Og Ja. hvis ikke jeg kan svare på det, så får I 500 kroner oveni. Jamen, hvad hedder så guden for fiskeri? Er det sådan noget Ægir? Nej, overhovedet ikke. Jeg er helt off. Han hedder Njord. Njord. Njord, N-J. Lige så besværligt navn som dit næsten. Danny Chan. Danny Haversen. Danny Haversen. Jamen, der fik I lige 500 kroner med. 2.200 er jeg oppe på. Hvor mange S'er er der i Mississippi? I Mississippi. Mississippi. Har vi 2 S'er. Mississippi. En frisk. Og det lyder godt. Ja, den kunne jeg Meget godt. god. Altså M-I-S-S-I. Missi. Der har vi de 2 S'er. Og så Sibi. Eller hedder det Mississippi? Det hedder det da ikke. Jeg tror faktisk, der er 4, for at være ærlig. Jeg tror, der er 4. Du siger 4? Ja. Det er fandme rigtigt. Jeg er bare elendig til at stave. 2.700 dask. Nej. Du kan købe bøger. Jeg skal have mig en MP3'er, eller en MP4, eller hvad det hedder nu om dagen. Der kommer et spørgsmål her. Ja. Under hvilket navn blev Louise, Sofie, Trine og Julie kendt? Og det er vel at mærke i programmet Popstars, jeg tænker. IQ. Du sagde IQ, gjorde du Ja, ikke? og IQ, den der. Hallo! Sådan, gammel Bastian. Popstars-fan. Jeg har Ja, været men lige IQ. spolet tilbage, det her, mand. Skide godt. Vi tager et til. Lad os komme videre. Hvad er den absolutte højeste score, man kan opnå i bowling? I bowling. Ja. Den absolut højeste. Ja, hvad er maksimum? Det er 10 spærre, det er 10 runder. Og så kan du lave en 11 og en 12'er. Det vil sige, at du kan lave 12 strikes. 30, 60, 90, Ser du meget bowling på Eurosport 2? 120, nej, Nej. 120, Men du har været til en helvedes 150. masse Nu skal du ikke forstyrre mig, når jeg regner vel. 150 Det er faktisk Carsten, der interesserer og mig for sport. 150, det er jo så 300. Og så bliver det 360. Nej, så giver den 200 på 10. I kan også ringe til en bowlingven, hvis I har en. Jamen, jeg er bowlingfan. Jeg er bowler. Så er det begynder det Nu har vi taget 10 runder. Nej, den er sgu svær, den her. Du har tydeligvis ikke prøvet at opnå maksimumpoint i bowling selv. Jeg har 212 som maksimum. Og det er faktisk godt. Det er en solid bowler. Det er en solid. Har du egen kugle? Overhovedet ikke. Det er bare hobby. Jamen, skriv lige ned. Okay. Altså, så giver den 30, 30, 30, 30, 30, 30, 30, 30, 30, 30. Hvor mange gange 30 er det? 10. 10 gange 30, det er 300. Så skriv lige 30 for sig selv. Jeg skal bede om et svar inden næste lyskryds. Og så er der 1, 30 plus... Hvis I svarer forkert, så er det ud af taxaen uden en krone på lommen, og I har jo trods alt fået en del penge. Carsten, du skal jo bare stole på dig selv, 300. fordi du kender Jamen, det er svaret. fordi, det er de sidste 2 runder, de driller. Ja, jeg ringer lige. Det skal gå meget, meget stærkt, det opkald der. Jeg har det, far. Nu skal du høre her meget hurtigt. Jeg er med i en quiz i fjernsynet. Hvis nu du laver kun strikes, hvad er maksimum, du kan score i bowling? 300. Jamen, der er den så i den sidste omrunde. Der er der jo 2 ture i den sidste. Vi er fremme nu, så jeg skal bede om et svar. 300. 300. Det er rigtigt! Det er rigtigt! Det er rigtigt! Nej, for helvede, man. Hvor meget er det op? 3.700 Vi har vundet 3.700! Han har sendt noget musik Nej, ud, hvor mand. vildt! Tak skal du have, jeg smutter igen! Hej! Ej, og det var det, jeg siger.
Jamen, de 300... Ej, de der ekstra runder, der du fedter rundt i. Ja, men jeg finder rundt de ekstra til sin nej, det der, din scene, den giver jo de 30 i ekstra runden. Der er 2.000 først der, ikke? Nej! Tæl. Eller det er taxamanden, mand. Man kan aldrig det vide. Nej, man kan aldrig vide med sådan en 200. Der er 3.700 her, ikke? Men nu vil jeg putte dem i lommerne nu, fordi jeg vil tilbyde jer en kvit eller dobbelt. Ej, hvor er det ondt, mand. I får et spørgsmål, Okay. og hvis I svarer rigtigt, så får I det dobbelte, af, hvad jeg har nu. Hvis I svarer forkert, så tager jeg alle pengene igen, og så har I ikke vundet en krone. Stopper vi her? Ja, lad os stoppe her. Ja, vi stopper. Godt! Vi stopper. Men vi vil gerne have et spørgsmål alligevel for sjov. Det kan I ikke på. Sådan er det. Man kan ikke, sådan fungerer det ikke. Okay, nu kan jeg kan stille et spørgsmål. Hvor mange bogstaver er der i mit navn? Danny Haversen. 13. 14. Sådan. Nå, Danny, hey, wasn't. Vi ses. Ja. Carsten, ud af min bæks. Yes. Farvel. Flot, Danny, hey, wasn't. Okay, Bastian. Tak for kampen. Det er meget godt. Skide godt. Det er 3.700. Bare for en taxatur. 13 eller 14 bogstaver, stadig lortenavn. Et rigtig lortenavn.